We gaan kijken naar een clipje gemaakt door de Deense televisie. En dit clipje kondigt een programma aan dat gaat over menselijke evolutie. In dit clipje zien we een verliefd stelletje en op een gegeven moment verschijnt er een man van middelbare leeftijd in dit clipje. En deze man van middelbare leeftijd heeft een naam die ik niet durf uit te spreken, maar wel op het scherm laat zien. En deze man is een geneticus, oftewel een wetenschapper. En deze man waarschuwt ergens voor. Kijk maar naar het clipje, meer wil ik er niet over zeggen. Ja. Nu får du den. Det er vildt, hvad vi kan læse ud af DNA'et fra gamle tænder og gammel afføring. De første mennesker i Grønland, de uddøde på grund af en avl. DNA'et i den her lille fætter har vist os, at vi danskere har overlevet, fordi vi har knaldet med andre folkeslag fra Mellemøsten og Vestasien. Og det har gjort os mere resistent over for sygdomme. Så hvis vi ikke blander os med fremmede, så uddør vi. Så hvis I skal give jeres kommende børn de bedste muligheder, så skal I nok vælge noget lidt mere eksotisk. DR2, hvis du synes evolutionsbiologi er lidt hyggeligt.